Sådan. Skal vi bruge den her OneSec noget mere? Ikke nu her i i dag. Så du ikke har fjernet min tilladelse, så kan jeg jo godt lige altså give dig nogle beskeder engang, hvis der er med noget et eller andet. Jeg har unsubscribet. Kom så er der mere rødvin til os andre, ikke? Ja, det er jo det. Det er jo det. Jeg vil bare ikke have en besked kl. 23 om aftenen, hvis jeg kigger på dig. Nå, men jeg googlede bare lige noget eller andet, hvor jeg kunne se et eksempel på nogle glob patterns. Og så på den her ser det ud, som om det ikke er et array. Men hvor de bare har en string, hvor de så kører alle de der dimmer, som man gerne vil have, der skal være. Karsten, kan jeg ikke lige få dig til at trykke det der cookies besked der? Det irriterer mig virkelig. Jo. Ja, tak. Så der ser den sådan ud. Det tænker jeg, at vi lige kunne prøve at gøre. Hvordan var det vores så ud? Hvis vi går herover på build. Det var her, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor det er en array her. Hvis nu jeg bare prøver at lave den om, til at det ikke er en array. JPG, PNG. De havde lavet noget CSS, ikke? Jo, det var det. JS, CSS og noget HTML. Det er vel index, ikke, kan man sige. Så hvordan kan vi teste det? Det kan vi vel hurtigst teste ved at lige lave sådan et lokalt build, ikke? Mest af alt for at se, om fejlen kommer. Stadigvæk. Det gør den. Hvad står der nu? Glob patterns must be an array. Ja, okay, godt. Så må de meget undskylde. Hvad står der herude? Jeg fik ikke nogen fejl på den, Karsten. Der var det ikke en array. Du fik ikke nogen fejl på den. Jeg fik også den der array issue der. Men det står med brændt. Min kører bare direkte igennem uden problemer. Nå. Nå, men så prøver vi da lige at lave det til et array. Var det fordi du har nok måske ikke opdateret lige de der Nej, min automatisk lavede firkant brammer rundt om scenen. Det har jeg slet ikke set. Nå, okay. Det er også for, at jeg save med min pretty, og så har den selv lavet firkant brammer rundt om, og det virker. Så er det nok det. Altså min har også altid haft firkant, men jeg har ikke pretty installeret. Jeg ved ikke, om det er så pretty. Jeg har ikke firkant brammer, og det virker. Jamen, den havde det også før. Den havde det før? Nå. Men så kom der alle de der fejl, ikke? Nu prøver vi det igen, build. Yay! Og nu står der så også her. Four files will be pre-cached. Det har den simpelthen lige regnet ud. Totaling 18.000. Men det er også det, den vi har bedt om at console log i vores build. Ja, lige præcis. Det står jo her. Når jeg sat firkant brackets udenom, så får jeg en masse fejl. Altså heroppe?
jeg kigger lige på, om jeg har gjort det rigtigt. Jeg har ganske gjort det forkert, ikke? Nej. Rettig. Og det, der åbenbart er afgørende, det er, at der ikke er mellemrum imellem dem her. Det tror jeg nemlig, jeg havde før. Det er sgu da mærkeligt. Jeg har, det er sådan, mit ser ud som lidt. Jeg prøver lige at køre et billede igen. Jeg får i hvert fald en masse fejl. Og hvad står der i fejlene? Der står fail to compile, error code, e-life circle, bla bla bla. Failed at the web app react service worker 1.0 build script. Og din brackets er før de der string eller? Ja, for at de er plinger. Ja, eller? Det tænker jeg, at de er. Ja. Måske er det lettest, hvis vi får lov til at se fejlen, så ja. Kan vi være lidt flere om at decifrere den? Det kan vi sagtens finde ud af i dag, ikke? Hvor er det der, det her? Så, her. Kan I se noget nu? Ja. Yes. Yep, yep. Så er jeg der igen. Og herop kan man se linjen, så det er nok herop, der er fejl. Ja, prøv at scroll lidt op dernede. Der, fail to compile. Operation not permitted. Kan jeg skrue lidt højere? I hvert fald, så kommer den jo igen, fordi jeg har kørt den 2 gange. Okay. Build. Failed at the webpack. This is probably not a problem with NPM. Hvis jeg nu lige prøver at gå tilbage her, kontrolsted her, ikke? Mm-hmm. Så. Den bliver sådan ud, ikke? Ja. Så sådan skal den også se ud. Så skal der bare puttes noget på her, ikke? Ja, men ikke nogen mellemrum. Man prøver lige at lave et build nu, fordi hvis den fejler der, så er det jo et andet sted, kan man sige. Ja, det kan du selvfølgelig sige, så er det, jeg har ikke buildet længe, for jeg har jo bare netgefejret lortet. Så det har du selvfølgelig ret i. Men kontrol-C'en lige bare just in case, tænker jeg. Det er for sent. Kom den igen. Så det er et andet sted. Nå, men jeg kan da lade være med at gøre det lokalt. Jeg kan da gøre det. Ja, det kan du selvfølgelig. Det er den der, du, hvad står der i den der SW template? Hvor ser du det? JS over i Jeg tror bare, det er S-linked. Det tror jeg også, det er. Det har også virket, altså indtil for 10 sekunder siden virkede det, okay, op på Netlify. Så okay. Jeg prøver, jeg slukker ind ned her, så prøver jeg lige at Netlify den. Ja, men prøv at tilføje nogle det vil vi gerne vælge. Vi vil gerne af med den der fejl, ikke? Med at der ikke er noget, der bliver der ikke er noget, der passer til den der glob pattern, ikke? Jo. Det var derfor, jeg lige tilføjede nogle flere her. Jamen, det gør jeg også lige, og så ser vi, hvad der sker. Men jeg tror, det i forhold til den erfaring, vi lavede før,
Ja, det er vigtigt, at der ikke er mellemrum imellem de der, det vil den ikke. Nej, det vil han også gerne. Så skal der godt. Det vil lige give et øjeblik, inden vi går videre til noget andet. Men hvad er det shit, det her skal gøre, Carsten? Det er jo bare, her man styrer, hvad det er for nogle filer, man gerne vil have cached. Altså den der pre-cache. Pre-caching, kommer, eller hvad? Ja. Okay, det virker nemlig. Den eneste, der siger, der ikke er pre-cached hos mig, det er EC over JSON og JS. Ja. Så det er jo en måde at styre på, hvad det er for nogle, hvad det er for noget, man vil gerne have pre-cached, ikke? Okay. Og vi giver lige Christian et øjeblik. Jeg sad lige kigge på min repository til sådan noget. Kan man lave mapper og inddele sin repository til mapper om skillet? Det kan du. Nej, det tror jeg sgu ikke, man kan. Det havde været rart, hvis du ved, at man lige kunne lave en mappe og skrive et eller andet. Og så smide nogle af tingene ind den, så det ikke lå alt sammen i en køring. Ja. Det var en mail til GitHub. Men så kan du jo til at lave, kan man sige, dokumenter, så lave en wiki til, der så forklarer, hvad fragmenterne indeholder. Nå, jeg kunne også bare få lov til at lave en mappe. Nå, ja. Du kan også lave en mappestruktur, det er jo ligegyldigt, altså hvis koden virker nødvendigvis, ikke? Men du kan godt lave en mappestruktur. Mener, når du er ude på din side med alle dine repositories, der bare kører en lang linje, så har det været rart, at du lige kunne klikke på en mappe, der skrev forsøg eller designs, og så gik man ind i den, og så viste den alle ved repositories, der var design. Ah, på den måde. Det ville være lækkert. Nu har jeg Netlify'en. Hvor er det, jeg kan se, at der er sket noget? Det burde du gerne kunne se på din Netlify log. Står der Citus Live nede i bunden? Om det var ikke det, jeg spurgte om, hvor jeg kan se, at der er nogle ændringer. Min site er live. Om det er jo sådan set godt. Jeg tror ikke. Jeg tror egentlig ikke, den kommer, den der. Den der, hvad hedder det? Fordi det her er kun noget, der kommer i. Det er kun noget, der kommer i hvad hedder det? Jeg tror ikke, det kommer i ude i. I browseren gør det. Altså der står fire filer, hvor vi. Nej, det burde vel. Ja, okay. Du kan selvfølgelig se på din cache. Så kan du se, hvad der ligger nu. Før var den top, så kan vi jo se, om der ligger en index.html og en. Det burde vel være til at se. Altså en cache storage? På. Nu, jeg har den gamle her, ikke? Jeg har ikke kørt op på Netlify, efter vi har ændret det. Og så kigger vi på, på cache storage her, ikke? Og på den der, og production. De skærmen, hvis det er meningen, vi skal se. Nå. Ja, der er min top. Altså, der står stadigvæk i, bare sådan et slash, ikke? Jeps. Så der er ikke noget med, der er ikke kommet nogen filer ind? Nej. Er det meningen, den der production stadig skal være der? Ja, ja. Nå, den har jeg ikke med. Det er jo den, vi laver. Det er den, vi laver der, ikke? Ja, okay. Så kigger vi lige her og siger pre-cached. Skal jeg lige prøve at køre min også? Altså
Altså i min precast har jeg index og logo og logo og static CSS. Okay, godt. Så det må være det, ikke? Ja, ja. Fordi nu har du fået ind HTML-filerne og CSS-filerne. Og den er der i forvejen. Er den det? Fordi jeg har den her. Og jeg har ikke nemlig bare det en linje, som vi har nu. Nå, men jeg har ikke, nu har jeg ikke kørt den nye op, efter vi har ændret den der glob pattern. Og jeg har ikke det nogen. Jeg har ikke nogen precache. Så hvis du har fået en mere her. Hvis du har fået en her mere her, Christian, der er precache. Ja, der er en, der hedder precache. Hvor der nu står det der. Ja, index, logo og logo og static CSS. Så virker det, som det skal. Tak. Så de kommer i den der, ikke? Men stadig ikke nogen production map, vel? Hvad er sådan en production map? Den er der så ikke noget i andet end den slash. Ja, og så er der bare der er bare urlen, ikke? Er det Chrome, det der, er det Firefox? Er det? Det er Firefox, ja. Ja. Skal vi lige prøve at køre den her? Git add, punktum, git commit, m, revised, glob, pattern. Jeg får også en masse i Firefox, så det er lidt. Okay. Godt nok. Super. Så, men nu kører den i hvert fald lige der på på her building. Så kører det lige om lidt. En gang imellem kan man godt forstå, at dem der laver de der tutorial videoer, at de klipper det ikke. Så ikke man sidder og venter på alt det her deployment. Jeps. Og det er simpelthen for, at service workeren skal have lov til at opdatere, ikke? Yes. Building fresh packages. Det kunne være fint, hvis man kunne lave sådan en til Netlify, hvor man ligesom lige kunne lave sådan et flag, et eller andet, hvor der stod code revisions only, så du behøver ikke at installere alle NPM-pakkerne igen og sådan noget, fordi at jeg bare lige rettede en linje i koden. Men det kan man nok ikke. Nu er der lukket ned der, og jo, der kører en derovre. Væk med dig. Må du bare designe en, Carsten? Ja, det er lige en pull-request, ikke? Sådan. Og der findes jo en masse plugins til cache storage nu der, ikke? Så nu får vi en workbox precache her, ikke? Som indeholder de der filer der, ikke?
Så det, det er precache, det man... Og det styrer sig altså her på de her glob patterns, ikke? Hvad man gerne vil cache. Giver det mening? Ja. Ja. Jeg tænker, at man kan gå ned og lave det mere specifikt og sige, hvis der er en eller anden bestemt, en eller anden bestemt fil. Det kunne være... Hvad kunne det være? Offline.html. At man så laver en, en ny her, ikke? Så vi har et array her, ikke? Med, og så kommer der noget ned under der, ikke? Med en bestemt fil, der hedder noget. Sådan så vi er sikre på, at den ligger der, ikke? Giver det mening? Ja, jeg kan bare ikke lige tænke på, hvad kan du, som for eksempel hvad? Som for eksempel, hvis man gerne vil have den der offline fil, når nu det var, at der ikke skete noget, og når nu det var, at der ikke var noget, ikke var noget indhold, så vil vi i hvert fald gerne være helt sikre på, at den der offline HTML, den lå i, cachen, ikke? Sådan så det var, at man kunne, i det mindste kunne vise noget, ikke? Så det er også det, at man vil lægge sådan nogle loading-bed eller sådan noget, ligesom Facebook. De vil lægge pre-cachen. Ja, det er vel også derfor, de gør, de har den her, altså hvis du har en standard avatar ting, sådan en, en anonym, ja, Reddit, for eksempel. En anonym demmer, ikke? Eller et eller andet. Et eller andet, der skal bruges til at lave din appshell med, ikke? Yes. Det er jo faktisk, kan man også sige, altså alt hvad der ligger i appshellen skal jo være her, ikke? Så giver det mening. Fordi det, for real world. Det vil vi gerne have precached, ikke? Det næste, vi så lige skal kigge på, tænker jeg i dag, det er i forhold til alle de andre assets. Fordi hernede, der stod der jo, at vi skulle, at vi laver noget custom cat rules, ikke? Og lige nu kører den på en, caching strategi, der hedder Network First. Hvad gør det? Network first? Ja. Den leverer content før den, benytter catchy content. Ja. Så den tjekker først på på netværket, om der er noget data. Og hvis ikke der er noget data, så tager den noget gammelt data fra fra cache, ikke? Og så var det bare lige at tænke, at når nu vi bygger vores egen, service worker, så kunne det måske være en meget god idé lige at kigge på, hvordan kan man definere de her forskellige caching-strategier, ikke? Så der skal vi kigge på noget workbox strategies. Må ikke vi kan finde det et eller andet sted her med? Workbox get started. Search. Strategies. På den højre fil, der er noget med routing and caching and strategies. Workbox strategies. Var det den? Den var dernede i bunden. Godt set. Så her står der noget om, hvad man kan gøre. Og vi har jo kigget lidt på dem, ikke? Jo. Hvad gør den her? Stale while we validate. Der går en forespørgsel fra siden til service workeren.
den kigger i cachen og server det, der ligger i cachen. Så hopper den tilbage til service workeren og spørger på netværket og sender det, der er på netværket, tilbage i cachen. Så frem til må det være ændret, ikke? Og hvordan ser det ud? Stale while we validate. Register route. Så kan vi lave sådan en der URL. Path name starts with images avatars. New stale while we validate. Hvordan sammenligner det med det, vi har stående over i den der? Næsten, eller hvad? Vi havde noget register route deroppe, ikke? Så har vi en URL. Pathname starts with. Den er ikke helt mantel. New workbox routing navigation route. Vi kigger lige lidt videre. Så hvad gør den her? Cache first. Falling back to network. Så her kigger den først. Fra siden går der en request to service workeren, som går ned til cachen. Hvis den dør, så går den til netværket, og så serverer den noget der, ikke? Der kunne godt lige have været en pil deroppe, ikke? Rundt om. Og det kunne se... Så hedder den bare cache first, ikke? Jeg kunne stadigvæk igen. Cache first from workbox strategies. Nå, det er fordi, at... Det har bare været super nemt, hvis man bare kunne skifte network first ud, ikke? Jo, men det tror jeg også tænkt på. Hvad siger du? Ja, det sad jeg også og tænkte på, det er svært, at man bare skifter den der ud, network first. Jamen, det tror jeg egentlig godt, man kan. Jamen, altså ikke det, vi skal forsøge. Det der, altså det der sker her, det er jo, at de importer den der, ikke? Det gør vi jo ikke i vores. Så derfor kalder vi først Workbox Strategies. Men her der har de den, der importer de den fra den der, ikke? Jamen, vi importer den fra Google API, kan jeg se. Ja. Det er også det, der lige undrer mig lidt. If type of import scripts. Men hvis den ligger på CDN'en, så er det jo nok fordi vi kan kalde alle. Alle typerne derfra. Ja, men er vi, jeg kunne da egentlig godt... Hvad er det for en, den kalder der? Workbox CDN. Workbox, det er bare sådan en service worker der. Altså, vi har jo det hele liggende selv. Så det er bare skiftnavnet? Så det er egentlig bare skiftnavnet, kan man sige. Det er sgu da lige så, men hvordan kan vi tjekke det? Det kan vi selvfølgelig gøre ved at skifte den til cache first, og så lave et billede, og så cache det, og så ændre billedet, og så se om vi stadigvæk får det cached, ikke? Lad os prøve. Men vi skal jo stadigvæk... hvad skete der der? Kontrolsæt. Lige være på, at for det skal jo være på en navigation route. For ellers så er det jo bare de pre-cached, ikke?
Så vi skal måske også lige finde ud af, hvordan fanden kommer vi ned på et... Nå. Lad os prøve at ændre den til cash first. Hedder det bare cash med stort C, eller hvad? Cash first. Sådan. Og spørgsmålet er så, hvornår er noget opfyldt af at komme derned? Det er det, jeg tænker lidt på. Hvad siger du? Jeg mister alt lyd. Så skal vi lige prøve at sige, hvordan kan vi komme derned? Workbox, routing, navigation route. What is workbox routing? How routing is performed? Det kunne være, at vi skulle prøve at kigge på. Router gets the routes of the same type. Det skal jo meget med lige nu. Jeg mistede bare lige, at jeg var nødt til at genstarte. Nej, men vi er bare lige ved at finde ud af, hvordan den virker. Vi har ikke gjort noget andet. Jo, vi har ændret det til cache first, men vi har ikke testet noget endnu. Nej, jeg afventer. Mest af alt, jeg vil bare gerne lige, inden vi prøvede at gøre noget, så prøve at, være sikker på, at det havnede i production cache og ikke bare blev pre-cached. Men der er jo ikke andet at gøre end at prøve at lave et billede. Her står noget med register route. Men det gode er jo, at vi i vores app har lavet en router, ikke? Det har vi ikke i den her. Var det i går, vi gjorde det? Jeg kan dårligt huske det. Package JSON, hvad har vi installeret? Jo, vi har installeret en router. Så det er fint. Så får vi også lige lidt React-træning her. Så op på app.js. Der, jamen det kommer an på, om I vil, om I vil se det, eller om I vil... Nu laver jeg i hvert fald lige en ny mappe, der hedder Components. Sådan. Og inde i den, der laver jeg et nyt komponent, der hedder home.js. Der. Og... Så laver jeg et andet komponent, der hedder, det hedder page.js. Så tager jeg fra app, og alt det, der ligger inde i returnet i app. Jeg er en kylling, så jeg starter lige med at kopiere. Og så smider jeg lige derover i home, og der laver jeg et SFC, sådan der, som hedder home, og inden i det return der, der paster vi lige alt det der, ikke? Mangler vi så noget herover fra den der? Der er noget, der bliver importet, ikke? Logo bliver importet, og CSS bliver importet, ikke? Kopier der,
og paste der, ikke? Så dem kan vi tage væk. Og det her kan vi tage væk, ikke? Der til. Og så laver jeg lige en page. .js. Der har vi også lige et SFC der. Const page. Og der returner vi en en div, og inde i den er der en h2'er, hvor der står, dette er undersiden. Og så er der et billede, som ikke er det andet billede. Hvad var det, du havde ændret inde i SV-template? Var det cache first, eller var det equity first? Cache first, ja. Og det vi skal jo prøve... Hvad siger du? Med stort C. Ja. Tak. Og så skal vi have et billede her ind. Så der skal vi lige kigge på vores source mappe og sige... Open containing folder. Der, så har vi vores source. Og nede i den skal vi have en ny mappe, der hedder images. Og hvad kan vi lægge derned, som ikke er fra... Så finder vi et eller andet. Er det bare mappen i components, eller uden på components, ikke? Jo, bare ved siden af, altså så den bare ligger løst i source, ikke? Jeg tror, jeg har lavet noget, et billede af noget kode forleden af, ikke, som jeg også brugt. Det ligger nok under boom. Det er kode PNG. Så skal vi lige kopiere. Og så lukker jeg den. Og så indsætter vi den, sådan. Det behøver vi ikke at gemme der. Når vi gør det på den måde, så er vi nødt til at sige... skal jeg lige lukke den der? Import code from... punktum, punktum, skråstreg, images, slash, kode.png. Er det ikke sådan? Altså, må jeg sige, det er en app.js? Ikke lige nu. Den er helt fuld af tom. Image source der, kode, alt, her er noget kode, sådan, ikke? Er vi med på det? Helt sikkert ikke, det går så meget for stærkt. Jeps. Det kan jeg lige så godt sige. Ja, altså, du styrer dig afsted derudaf. Men det er måske kun mig. Det var det åbenbart. Vi holder bare pause her. Altså, jeg stod af for længst, men... Ja, altså, har der ikke noget.
Ja, nu er jeg også der. Godt. Er vi med, Adam Hansson? Yes. Super. Så nu har vi det. Og vi er home. Og inde i home, der er alt det der, som vi bare har kopieret fra app. Og inde i app, der er returnet bare helt fuld af tomt, ikke? Hvad skal vi så have her? Hvis nu vi skal have en home og en og en underside og skifte imellem. Så skal vi vel have noget routing ind. Så skal vi vel have en router. Og der fik jeg ikke trykket på autoimport. Så jeg er nødt til lige at gå herop og sige import router from at reach router. Godt. Det er sjovt, fordi når jeg skriver den, så kommer den med en import router from workbox routing. Okay. Det har vi ikke lyst til. Det er rigtig forkert. Så skal vi jo have vores to komponenter, ikke? Import home from /components/home. Og import page from .slash. Det var det altså selv nu altid, hvis du skriver noget i router-tab. Så importer den altid selv. Ja, hvis man husker at trykke på de der knapper, ikke? Jeg trykker bare enter, så gør det, hvis jeg nu. Components slash. Der kunne den ikke finde ud af det. Det er fordi, jeg skriver form. From. Der. Så kunne den bedre. Page. Sådan. Og hernede har vi så vores home. Og det har en path, som er en skråstreg. Hvorfor ser den sådan ud? Det kan jeg ikke lide. Skal den ikke se sådan noget? Skal den? Skal den nok?
Og grunden til, at vi gør det her, det er, fordi jeg vil være sikker på, at vi er på en underside. Fordi der over på denne her, herover, der stod der noget med navigation og routing og sådan noget, ikke? Hvis vi bare havde lagt et billede her ind på, på forsiden, så tænker jeg, at det ville have været en del af vores precache. Og så var det bare havnet dernede. Og så havde vi ikke rigtig fået testet, om det virkede. Giver det mening? Ja. Må jeg ikke godt lige se din home? Jo. Home. Der tog vi bare alt det der, der var fra... app. Kopierede bare helt mod vinden. Og så kopierede jeg de to der, ikke? Det var dem, jeg manglede. Jeps. Sådan. Ja. Og det jeg lige sagde før, det var på grund af, at der står det her med, det her routing og navigation route og alt det her, ikke? Så man lader med at sidde og gøre sådan. At det er derfor, jeg tror, at hvis vi skal tjekke, om det virker, så er det billede nødt til at ligge på en underside og ikke på forsiden, ikke? Og så skal vi lige have en terminal. Git add punktum. Git commit. Add routing and sub page. Git push. Sådan. Nu fik jeg gjort et eller andet der igen. Så kigger vi lige på vores her. Building står der. Hvad sker der så? Men jeg skal også lige stå. Ja. Ah, men den kommer nu. Fik fejl. Den kunne ikke finde logoet, sagde den. Fejl. Nå. Lad os prøve at se. Du kan have en fejl. Logo? Nå, det ved jeg godt for. Hvorfor? Den forstår ikke det der SVG. Jo. Fordi den er i public, ikke? Nej. Stien er forkert. Stien er forkert. Så er vi ved at være der. Fordi hvad? Fordi home er i component, og loggen ligger uden. Som vi jo i en anden mappe, altså. Så vi skal bare gøre sådan der, eller hvad? Skal vi også gøre sådan der med den der, ikke? Det er bare det der, ikke? Skal vi lige prøve at tjekke, om vi kan, hvis vi gør sådan der og skriver, kan vi så finde logo? Nej,
Min vil ikke være med til, hvis jeg bare skriver sådan der. Så. Nej. Det var da mærkeligt. Hvad var den der? Hvis man kopierer adressen fra billedet ud til venstre, så kan du kopiere den relative adresse, så siger den source og så logo. Nå, men vi er jo nede i source, vi skal jo bare en mappe op. Ja, ja. Jeg er ret sikker på, at det er det, der jeg vil have. Git add. Git commit. Der kommer lidt træning i det her, hva'? Update paths to be sources. Det er jo på engelsk, så er det kun med et S. Altså, hvorfor virker det, hvis jeg smider to skorstreger, to punktummer og to skorstreger? Den fejler igen. Nå, det er min dig fejl, kan jeg se. Carsten. Hvad siger du? Hvis jeg skriver to punktummer og to skorstreger, så kan jeg gå ind og vælge billedet. Hvorfor kan jeg det? Ja, det ved jeg ikke. Men hvis jeg skriver to skorstreger, så virker det inde i koden. Nå. Min, den fejler igen. Nå. Min gik igennem. Wait. Jeg ved det ikke helt endnu. Jeg prøver at gå tilbage. Jeg har også i huset med at se den selve deploy-loggen, mens den gør det i øjeblikket. Jeg ved ikke helt hvorfor. Men... Jeg gik igennem med to skrådstreger. Så kan man bare se. Popper der så noget ud på siderne også? Og et logo, og lidt forskelligt. Det ser ud som om, det virker fint, hva'? Og min fejl, det er, at jeg har en logos not used i app, selvfølgelig. Nå, ja. Men den må man godt... Det er bare en warning, ikke? Ikke hos Netlify, der kan du ikke... Nå, nej, det er rigtigt. De vi er lidt særlige. Ja. Ja. Der er du... der må du lige... Godt, vi går lige derud. Og så går vi lige derud. Så, skal der noget. Og det loaded er det logo der, ikke? Og vi kigger her på noget cache storage og på den der, og så kigger vi på, at der har vi de der logo 192 og logo 512 og index og CSS og det der, ikke? Og hernede har vi lige nu ikke, hvad har vi her, ikke rigtig noget. Indtil vi så går herover, det skulle gerne ændre sig nu, hvor vi så siger, at vi går over på page. Sådan. Når samme. Den tror jeg også. Ja, den har jeg også. Så kigger vi lige her. Så kigger vi lige der. Ikke der. Men der.
path page. Det var det mærkeligt. Nå. Så gør vi lige noget andet. Så starter vi lige med at sige her. Det skulle måske gå til at begynde med. Der. Refresh. Der virker ingenting. Hvad sker der for det? Nå, nu går den. Godt. Slash page. Der virker den fint. Kan man sige, ikke? Men, kan man så sige, her kan vi jo meget vel risikere at have en gammel udgave cached. Ikke også? Så vi tager lige... Ja, det kunne være, vi skulle clear den, ja. Så vi tager lige den... vores service worker, den kan jo nok ikke... Vores gamle service worker kan nok ikke finde ud af det. Så der, vi lukker lige. Altså, nu gjorde jeg det en helt ny Chrome, og jeg fik samme issue. Der. Ryd cookies og websteds-data. Fjern. Sådan. Ctrl-C. Luk for dig. Der. Og åbne der, på den der, sådan. Slash. Jeg vil ikke være med til. Page. Der. Not found. Du er iskold. Det var mærkeligt. Ja, det er. Jeg prøver lige i Chrome, ikke? Internet Chrome. Ctrl-V. Der. Vi føler os heldige. Hvad er jeg kigger i min build-mappe eller sådan noget. Det ser ikke ud som om den er filen er der heller. Page not found. Så starter vi med at kigge på GitHub, jo. Og så kigger vi, den ligger lige der. Update paths to resources i components, og de ligger der. Og images kode ligger der, og app ligger der,
den indeholder en router. Vi har ikke gjort et eller andet forkert i forhold til det der reach router, vel? Vi har ikke installeret det jo, men det ved jeg ikke om... Jo, det gjorde vi i går. Det har vi også... NPM i går. Det har vi også tjekket. Basic usage. Home path, den der. Vi lader en skråst... Ikke lader en... Vi lader en skråstrej der, det ved jeg ikke. Har det noget at sige? Det virker lokalt. Det er mærkeligt, ikke? Jeg kigger i de andre projekter, der plejer vi at gøre sådan der. Vi gør lige sådan. Og nu compiler den der. Det kan vi jo lige sige Ctrl-C til, ikke? Git add. Git commit. Har du fjernet skråstregen eller hvad? Ja. Sådan. Der. Væk med dig. Har I lagt mærke til ham her? Er det ikke bare meget rart, at der står, hvad der er sket? Jo, det jeg synes, der er vildt sjovt, det er, at vi kun har én branch, ikke? Jeg ved godt, det er besværligt, hvis det... man skulle... Jo, fordi så skal vi sidde og merge hver gang, og vi har... Det ved jeg godt, ja, I know, men stadigvæk, ikke? Jo, jo. Don't do as I do. Ikke når vi ikke har nogen branches, vi har kun... Den der master, eller main branch, ikke? Det er jo det, man ikke må. Den må man jo ikke arbejde i. Nå, men nu, det, grunden til, at man ikke må, det er jo netop fordi, hvis nu det ikke virker, og det så ligger til production, det der er på main branch, ikke? Jo. Det er jo der, hvor du, det er jo der, hvor du har balladen. Ja, den rigtige ballade ude i den virkelige verden. Ja. Ja. Vi kigger lige herover. 244, det er ikke helt up to date, vel? Building står der nu. Site is live. Og hvad har vi noget heroppe, der kan ligge og lave ballade? Det ser ikke sådan ud, vel? Vi lukker den der. Godt. Og så kommer vi derop og kigger efter den der og paster den der ind. Man skal godt nok tænke sig om, hva? Det er ligesom om første gang kommer den ikke, og så anden gang kommer den. Men det er jo fordi vi kører catch først, hvis ikke den er noget catch, så... Nå jo, men ja, det kan du selvfølgelig sige. Men appshellen skulle da gerne komme. True. Nu har vi noget her. Så har vi en applikation, hvor vi har en service worker, og vi har noget lager. Og vi har noget cache storage, og nede i det findes den der. Og så findes der en production, hvor der ikke er nogen data for den valgte vært. Og så kan vi gå på page der. Og den kan den ikke finde.
Ja. Det tror jeg bliver i morgen tidlig. Kan I mærke det? Ja, lidt. Ja. Sådan har det været de sidste 20 minutter, hvor jeg har gået ind og røv. Okay. Jeg glæder mig meget til det recap i morgen, og så ellers også til YouTube-videoen, når den kommer ud. Ja, jeg skal nok uploade dem nu her lige bagefter. Du er en champion. Godt. Men der er ikke nogen grund til, at jeg ligger hovedet med mig. Nu har vi prøvet, nok trial and error i dag, ikke? Jo. Og skal vi eventuelt prøve med React-routeren i morgen. Det er lidt nemmere. If this ain't working. Ja. Men ja, der kommer nok en besked i aften ved 11:30 siden om, at nu virker det. Så klokken 1 i nat. Guys, I've done it! Ja. Og hvad var det så, jeg tænkte på i morgen også? Det håber jeg så også, jeg kan nå at kigge lidt på i aften. Og det var det der med, det er sådan set, hvad kan man sige, det vi mangler. I forhold til at have noget sådan grundlæggende viden om om PWA'er. Det er det der med, kan I huske i morges, at jeg sagde det der med at få adgang til den der IndexDB. Overhovedet ikke. Hvor er vi hen? Vi er her. Så hernede. Her ligger der faktisk en lille database, som man kan registrere data i. Og der ligger alt muligt nede i den. Object Stores 7. Hvordan var det, vi kom til at se dem? Det gjorde vi nok ved at folde herned. Så alle de her options for eksempel, ikke? Om at... Hvorfor viser den nu den vej? Nå. Fred være med det. Alle de her options med is push enabled, så ligger der så det er sådan lidt en avanceret local storage, ikke? Men hvor den mere fungerer ligesom en database. Og den har vi adgang til at gemme nogle data i. Det kan godt være, at vi får mere at vide om det i morgen, men hvad er nødvendigheden for det? Hvis vi har local storage, så vi har cookies. Catch storage. Det kunne godt være, at du havde lyst til, at der at, hvad kan man sige, cache og local storage, og det handler jo kun om filer på ja. Hvis nu der var noget input fra en bruger. Nå, sådan noget som du kunne, sådan noget, ja. Som du kunne tænke dig at gøre noget med. Her har vi jo for eksempel at her er der jo gemt alle de der settings omkring at man har accepteret, at vi må være med. Ja. Dem går, hvad hedder det, de er jo ned og kigger her, ikke? Hver gang. Okay. OneSignal, det er det, de hedder. Jeg skulle lige sige OnePage, men det hedder de jo ikke. OneSignal. De går her ned og kigger hver gang. Nå, men må man sende pushbeskeder? Så går de jo lige ned i IndexDB og kigger. Ja, det må man gerne på den her. Jeg har bare ikke troet, det var sådan noget, der lå i cookies. Kunne det ikke lige så godt ligge i local storage? Jo. Jeg regner ikke med, at det tager så lang tid med det her i aften. Med at finde ud af det her... routing her, og så har jeg det gode svar på det i morgen. Det var sådan en... det var sådan en cliffhanger. Ja. Det er jo rigtig godt, det kommer på videoen, ikke? Fordi så når man er færdig med at se den her forholdsvis lange video, så bliver man lige teaset med næste afsnit. Ja. Ja. Og endnu federe, du lige forklarer det bagefter. Det er mega nice. Ja. Jamen, det gode ved at se det på videoen er, at så skal man ikke sove først, før man får svaret. Der kan man så bare gå direkte videre til næste video, ikke? Men binge det simpelthen, som man gør med Netflix. Ja. Jeg ved ikke, hvor binge-worthy de er hjemme her. Det vil jeg lade være op til jer at vurdere. Altså, hvis man kan binge
keyboard til kattevideoer, så why not? Det var bare nok rødvin. For helvede. Kan du ikke have sund fornuft at gøre, Dennis? Hvad siger du? Kan der ikke nogen sund fornuft at gøre? Katte er djævle. Åh, hold kæft. Min er til gengæld. Altså, jeg tror, med det ventetid, der har været på dem her i dag, der er det ikke engang interessant at se dem på dobbelt hastighed. Med mindre man virkelig gerne vil. Så kommer man på, hvor meget rød man overhovedet igen. Ja. Mark, du ved godt, der findes andre drikkevarer i verden end rødvin, ikke? Du går også blandt op med vand, for at fortælle det, hvis det er. Yes. Det hedder Rosé. Ja. Jeg har hørt, de bruger det som en saftevand i Frankrig, så... Der var en, det var der i begyndelsen af 90'erne, tror jeg, at der var der sådan en obskur ting med, at man skulle drikke, det kan godt være, det var i slutningen af 80'erne egentlig, rødvin og appelsinjuice. Ja, nu altså, det blev til rødvin og kuro. Altså, blandet sammen. Det var sangria. Blandet sammen. Ja, ja, du sammen, så du bare lidt rom og noget, ikke? Nej, bare rødvin og appelsinjuice. Og det lyder mærkeligt. Ja. I mine årgang, der var det rødvin og cola. Ja. Så fik det sådan lidt cherry smag. Det lyder også ulækkert. Det bliver nejer fra. Ja, men vi havde jo ikke alle de der hops og sådan noget der. Da vi var unge jo, det var jo Bacardi, hvad fanden hed det, Billy Vodka og Martini Extra Dry. Det var rødvin. Sygt! Bacardi, det er min ungdom. Kiwi-vin. Altså, jeg kan huske noget med noget pisangambon og noget appelsinjuice. Eller pisambon og mælk. Jeg vil sige, uanset hvad, fyffer, pyffer. Men det smager ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nå, men tak for det. Yes. Vi ses i morgen. Tak for det. Godt. Hej.